sagtens sige, at man vil være platin og have 7 Porsche stående derhjemme. Ja, jeg sad for øvrigt i en Porsche i går, og det kunne jeg sgu godt vende mig til. Den var simpelthen smadret lækker. Men det jeg kan sige, det er den linje der. Og der er ikke noget svært i den. Det er bare at blive ved, og blive ved, og blive ved. Om man så gider det er jo op til en selv. Men det fører til succes. Og så vil jeg sige, man kan jo ikke gøre det uden sine rigtig gode, stabile partnere, og dem man samarbejder med. Og det er jeg rigtig, rigtig glad for, at jeg har haft nogle rigtig, rigtig gode partnere, både venskabsmæssigt og også LR-strukturmæssigt. Og vi har bare et godt sammenhold, og havde det ikke været for dem, så havde det jo ikke kunne lade sig gøre for mig heller. Så det er jo ikke kun mig, der har gjort noget godt. Det skal man jo lige huske. Så det vil jeg i hvert fald godt understrege. Og så vil jeg gerne sige tak. Det er mit motto. Lev dit liv, drøm ikke dit liv, og sæt din hast næsten, som du vil. Fordi man må ikke gøre på folk, man må ikke træne det ned på vejen. Men man må godt vide, hvor man skal hen. Tak. Så har vi en lille pause indtil kl. 3. Der er noget at spise over i Panorama.